Augustenborg. En historisk perle i Sønderjylland. Her trækker hertugens fortælling historiske spor, som har formet udviklingen af Slesvig-Holsten. Der er en stor og god historie at fortælle om de unikke bysamfund med udgangspunkt i slottet og byens gamle kerne. Augustenborg har potentialet til noget stort. Man ser det i den enestående natur, som springer i øjnene ved hvert sving. Går man i området langs Augustenborg Fjord, der følger Slotsparken, skoven og fører hen til Lillehav, forstår man godt, at det er et vildt reservat. Man mærker det i den aktivitet, som stammer fra de mindre virksomheder, forretninger, restaurationer og lignende, som udgør erhvervslivet i byen. Og så har kulturen altid spillet en rolle i Augustenborgs historie. Det gør den også i dag, hvor byen er samlingssted for kunstværksteder og udstillingslokaler, både lokale, men også internationale kunstnere. Og historien er unik i Augustenborg, for her er et af de få steder, hvor en hel by vokser op omkring et fyrsteslot, med afsæt i Danmarks historien og historien i det sønderjyske. Det er en kulturarv, som skal åbnes op for resten af verden. Nu sætter vi gang i masterplanen for hertugernes Augustenborg.